noget i, eller hun vil fyres. Godt. Ja, rigtigt. Rigtigt. Sådan, sådan. Så prøv lige at ride lidt frem. Og lidt tilbage. Ja, godt. Han traver væsentligt bedre, end da jeg så den i Grindsted. Var det ikke dig? Sagde jeg ikke til dig, at du red for stærkt, da jeg så dig første gang? Jo. Ja, lige nøjagtigt. Den har I godt nok fået til at trave fint, så kan jeg godt huske, hvordan den travede. Det har I fået lavet rigtig godt, det her. Rigtig godt. Prøv at ride lidt frem igen. Er det ikke godt, at man får en helt pande hjemme? Sådan, og tilbage igen. Du var klar, din satan. Jeg troede lige, at kunne fange dig. Nej. Godt. Godt. Rigtigt. Sådan som den traver nu, det var lidt det indtryk, jeg havde nede i Grindsted, at vi kunne få den til. Og det synes jeg så godt nok, I har fået den til. Rigtig fint. Så prøv at komme lidt tilbage. Og prøv at røre lidt bag. Lidt bag. Lidt. Ja, det er skide godt arbejde. Det er rigtig godt. Det er rigtig godt. Ja, det er rigtig godt. Super. Nu svarer den også på det, vi begyndte at prøve at lave dernede i Grindsted, ikke? Der var det stadigvæk lidt nyt for den, men nu skal jeg da lov for, at den svarer rigtigt. Sådan. Sådan. Rigtigt. Og frem igen. Der. Super godt. Og tilbage. Rigtigt. Og der kniber det så lidt, når du laver fremadridning. Der holder den ikke helt størrelsen i traven. Der bliver den stadigvæk lidt tusindben, men det er et spørgsmål om styrke. Sådan. Prøv at ride helt kort og røre lidt med pisken. Godt op. Rør lidt. Ja vel. Klap den. Okay, det har I sat med lavet fint. Janni, det er godt. Den kommer op i nakken, og den trækker rigtig tilbage i, ikke? Rigtig. Prøv lige igen, Camilla. Lidt pisk på. Ja vel. Ja, jamen, det er helt rigtigt, det der. Det er helt rigtigt. Se, den stiller sig jo op, og så trækker den tilbage i, ikke også? Og bliver ikke spændt af det, vel? Men det er fordi, hun lader den åbne sig foran, så bliver den ikke spændt bag. Lige nok. Lige nok. Godt, prøv lige at skifte folden en gang. Sådan. Det er fandme i orden, det der, Camilla. Godt. Super. Og så prøv at ride lidt frem. Prøv at ride lidt frem. Godt. Fint. Du må godt bare ride med fint. Godt. Sådan. Så prøv du lige næste gang, du kommer herover til mig og laver en parade. Prøv at røre lidt med pisken. Godt. Godt. Super. Det der så bliver din opgave, det er, det du har forladet rigtig godt, synes jeg, det er rummelighed. Det er rygsving på din hest. Det har I virkelig forladet godt. Det var det, jeg synes, den ikke havde, da jeg så den. Jeg synes jeg bare, den tog hurtigt skridt. Det der så bliver din opgave nu, fordi når du rider tilbage, har I fået den til at svare fantastisk. Og det er det, der har gjort den traver så godt. Det er ligesom stadie 1. Stadie 2 er så, at du kan komme til at ride lidt frem igen, og lidt flydende, uden at miste det der store sving, og det store bæring. Og der er du så ikke endnu. Fordi der bliver den stadigvæk lidt tusindben, når du rider frem. Det er et spørgsmål om teknik, og det er et spørgsmål om... du må hellere ride, det er et spørgsmål om teknik og styrke. Og det bliver din næste opgave, det er det næste, I skal til at træne på, det er, at du kan så ligesom gøre traven større og fremad, uden at du mister det der rygsving. Og det vil være noget med, at du skal lave 1 million tilbage, prøve at ride frem, når du så mister det, samle op, lave det igen, ride frem igen. Det er ikke enten eller, der må du hele tiden ligge og lave traven, prøve at ride frem. Hvis du mister det, så må du tilbage og lave traven, ikke også? Det er det stadie, du kommer til nu, men det er rigtig godt, det I har lavet der. Prøv lige at komme frem igen. Godt så. Og så lidt tilbage.
Det er orden tilbage, og rør lidt med pisken. Lidt mere. Prøv at slå lidt i takten. 1, 2, kør, dak, dak, dak. Ja, ja. Ah, det skal I godt nok have rigtig meget ros for. Helvede, I har fået den til at trage. Sådan, frem igen. Flot. Det går nok rigtig fint. Det må jeg sige. Det er rigtig godt. Sådan. Ja, lækkert. Hvis den trager sådan der på banen, så får den også point. Det er sikkert. Ja. Men prøv skridt en gang. Prøv skridt en gang. Så lige klap den lidt. Men det er også lige meget. Fordi, hvad sagde du lige? Hvis jeg kan holde det. Det vil sige, hvis du